eventyr. I den her weekend klokken 8:15 her på Nick Junior. Alle aftaler med Kulde Gris fremmer børns sociale og følelsesmæssige udvikling og opfordrer dem til at favne mangfoldigheden i verden omkring dem. Lige om lidt er der Baba Papa på Nick Junior. Hun skinner som solen. Hun er frygtløs og klar til at udforske. Det er Dora. Tag med Dora og alle hendes venner. Rygsæk. Kort. Og selvfølgelig boots. Ud på magiske eventyr. Den helt nye serie Dora kommer til april 2024. Her på Nick Junior. Lav et kæmpe plask med dine yndlings Nick Junior venner.